Jeg er træt. Jeg er faktisk træt. Jeg overgår ikke snakke mere rigtigt. Jeg kommer ind ad døren. Det er en Lidl hoved. Men min kassekredit er næsten nok tom, så jeg købte kun en nørre salat med hjem. Jeg skal huske at købe dem. Køb sådan en græssalat til kun 20 kroner. Ej, jeg vil ikke være med det. Jeg ved ikke, hvad der er sket med den lampe nu. Yes, lad os bare se, hvad jeg må råde med. Jeg gider ikke mere luft, fordi jeg er træt. Bare put den der salat ind et eller andet sted her. Jeg gider ikke rode med den lampe, når jeg er med til at filme. Så, men klokken er 20:04. Jeg har hentet pakke tegneserier, som jeg vil åbne op senere, men jeg gider ikke mere nu. Jeg er faktisk rimelig træt. Og jeg skulle have et tår saftevand, men det må vi så gøre i mørk. Jeg ved ikke, hvad der er sket, om den er så lige sprunget lige nu. Det er måske. Men jeg har ekstra elpær. Yes, jeg kan ikke se noget. Jeg har en ekstra lampe. Jeg gider ikke at rode med det lige nu. Nå, der er en ekstra lampe her. Jeg ved ikke, om der er en pære i. Eller, jeg har også en pære. Der er en pære i den lampe der. Jeg ved ikke, om der er en pære i den her. Det tror jeg. Nej, det er måske bare røget ud. Yes, jeg bliver træt. Jeg kan ikke finde ud af at få det op stikkontakten. Den driller mig her. Jeg kan ikke få den ned i stikkontakten. Den stikkontakt her, jeg kan prøve at se, om der virker. Men jeg kan ikke få den op i her. Lad os prøve den. Sådan der. Hvad der skete med den her, på det prøve igen. Ja, den virker op. Nej, jeg tror bare, det er pæren, der røg ud. Sådan der. Og den her ud igen her.
Det var godt nok desværre, som sådan er mit liv. Yes, der er en lille, hun fik aldrig filmet min salat. Jeg har købt sådan en græssalat her. Med feta og ost og oliven. Så det skal jeg så huske at købe sådan noget der. Og så bare sådan en bolle til her. Men senere i aften har jeg spist de her kødboller. I aften. Men jeg overgår ikke mere nu. Jeg skal have en pause nu. Jeg kan næsten ikke tale heller ikke. Så kan I komme godt igennem weekenden. Jeg kom ud og gå 2 gange. I dag er jeg ude og gå i går, og jeg tabte mig 4,7 kilo. På 4 uger, så jeg næppe, jeg har i hvert fald ikke taget på i vægt, i hvert fald går i dag. Så vil jeg fortsætte sådan her 4 uger mere. Til den 22. april. Og så veje mig igen. Nu gider jeg ikke at snakke mere.